Velkommen til Noah og Nas laver seje stunt. Vi har så været ude og købe den her for 100 kroner. Den her total racerbil, som der står, hvis I kan læse. T-O-T-L. Total. Nå. Den skal vi så prøve at lave lidt stunt med. Den første stunt, det er, at vi skal køre ned her. Kan du lige filme? Vi skal køre den derned, som I kan se. Så nu tror jeg, vi gør det. Okay, se så her. Jeg gætter på, at det gjorde lidt ud. Så hvad med at prøve den her? Den har vi også været ude at købe. Motoren, det er en af de der racer Formel 1 biler. Og hvad skal det her stunt så gå ud på? Vi skal lige finde på noget godt noget. Først prøver vi lige noget gelænder her, som I kan se. Det gik ikke så godt. Hvad med at prøve et andet stunt? Selvfølgelig prøver vi et andet stunt. Det er jo klart. Men den skal lige blive vasket. Så kommer bilvasken. Vand. Så er den vasket. Så man kan se, at bilen helt ud. Vask. Så det var bilvasken. Tør den med din trøje? Nej. Du kan tørre den med nitroposen. Nej, det er lige meget. Men nu er den blevet våd. Gør den lige helt våd. Sådan der. Nu skal vi prøve at køre den ned her. Eller vent, vi prøver lige at gøre sådan. Går lige herover. Og så kører den ned her. Overlevede den? Nej, den ramte på siden. Nej, hvor er det sørgeligt. Og du kan se, at den ramte på siden. Det var en fantastisk god prøve. Okay, men i næste episode, så køber vi nogle nye biler, så hej.